år. Det vil gerne have mange år. Vi kan lige få slæsket det her der. Vi laver en margarita. Traditionale italiano margarita. I'm from Napoli. From Napoli, Turkey. I majsmel, dejen alla capitano. Vi kan få løddej til kæk. Den er god. Michael, du skal ikke filme mig i det her. Ikke når dejen ikke bliver helt rundt, så må jeg ikke filme. Ja, men det er de betingelser, vi arbejder under her. Den er allerede slukket. Den slukkede igen. Den er færdig faktisk, pizzaen, Michael. Bling! Skal jeg så ind og... Ja. Den er færdig, Michael. Ja, så skal vi lige tænde ud af ovnen. Kan du det? Jeg går lige hen til... Vi har kun de her 4... Ja, kom her med skrive. Ja. Ægte stenovnspizza alla capitano. Ostekanto. Med ostekanto. Ja, med ost i kanto. Michael, jeg synes, du skal putte bagefter det der på. Nej, det skal meget bedre. Nej, det ser godt ud. Ja, det Ja, det skal se professionelt ud. Sådan professional. Lidt basilikum fresco. Det dufter dejligt. Basilikum fresco. er det mere? Ja, det er fint. Det er fint. Margarita traditionale. Der er kun ost på halvdelen. Kun ost på halvdelen. Vi har en osteallergiker. Wow. Dronningen kan ikke lide ost. Eller ikke kan tåle ost. Kan ikke tåle ost? Nej, det er rigtigt. Buon appetito. Vi skal ikke være mere åben. Så bliver det for stor. Min pizza bliver god ud i Kina. Så er den der. Margarita. Margarita.